Jeg har godt mærket, at jeg har behov for en dag, bare lige en, hvor jeg ikke skal op 6:30. Det kunne være utroligt fedt. Jeg er virkelig, altså jeg bliver aldrig et A-menneske. Det bliver jeg fandme aldrig mand. Det er jo at pine sig selv. Det jeg elsker allermest ved de her morgener, det er, at man kan vågne så stille og roligt, mens man bare går. Altså, der bare er så fredfyldt. Det er virkelig noget, jeg elsker. Så er Freja afleveret, og de får lige noget morgenjuice her. Det skulle altid godt. Nu vil jeg finde op, og så jeg kan få redigeret vloggen så hurtigt som muligt, så jeg ikke skal sidde og bruge hele dagen, sådan bare lidt sidde og slække lidt med den. Gider jeg ikke, nu vil jeg bare op og få den ordnet, så jeg kan finde på noget andet at lave. Okay, jeg løjer for jer. Jeg går lige ind i T. Hansen. Den skulle da langsomt om at gøre, men smule lige derinde og kigger en gang. Det der er problemet ved at være sådan et morgenmenneske og stå så tidligt op, det er, at butikkerne ikke har åbent endnu. De åbner om 5 minutter. Kan man da lige stå og vente lidt? Så hvis det her projekt, jeg sådan er småt ved at købe ind til og sådan noget, det er simpelthen det dummeste, fordi jeg ved bare, at det kommer til at fungere shit, fordi jeg ikke har styr på det skid og sådan noget, men det bliver meget sjovt at lege med. Nu skal jeg lige ind og se, om de har det herinde. Jeg skal have fat i sådan noget LED-formark. Det er noget, jeg ikke ved at styre på. Det er bare se, om de har det, hvad det koster. Jeg tror, jeg er nødt til at finde det på eBay. For jeg tror, at der er nogle danske butikker, der sådan har det. Jeg ved ikke engang. Altså, jeg tror, man som sagt har ikke noget forstand på det, men jeg kan ikke engang se noget LED herinde. Så ja. Nå, skal vi komme op og redigere? Det var faktisk det, jeg skulle. Min bus! Nej! Hvad du skulle have været med? Så har jeg lige redigeret vloggen. Den er på vej med at rendere ud, så den kan komme op. Hold kæft, det er koldt, mand. Hvad hedder det? Så vi er lige på vej op til Lidl, bare lige for at lige købe en sodavand, tror jeg, og så tror jeg lige, jeg kan nå at lægge det op, og så skal jeg hente Freja på vuggestue. Og min mor, hun har lige fået en ny bil. Eller hun havde ikke en bil før. Det havde hun normalt, men det havde hun ikke mere, så nu har hun fået en. Og så skulle vi lige teste den af, om den kunne køre. Det kunne den godt, så vi gik ned i Nyborg. Nede på Lauses Grill. Så nu skal vi tilbage igen. Nå, jeg er på vej op til Mathias nu. Min mor, hun satte mig lige her i byen. Så skal vi ud og over til nogle andre nu og spille brætspil af planen. Men lad os se, hvad der sker. Det er, man må se, er det introduktionskvisten, den første quiz, der er. Acolyte of Saradin. Vi skal lige prøve at organisere hinandens spil lidt mere. Jeg føler, vi er ved at falde lidt fra hinanden nu. Ja, vi skal lige ind i det igen, man. Det er fucking lang tid nu. Ivan, quiz 1. Det bliver desværre jo. Klokken er 2:30. Og vi har spillet det der spil der i 5 timer, tror jeg, eller sådan noget.
Så de er rimelig færdige, så vi skal bare lige hjem og putte sove. Det var et rimelig kogende spil. Rimelig nærdigt. Men syg grineren. Og vi vandt. Og vi vandt over, hvad hed vi egentlig? Hvad hedder vi? Jeg ved ikke. De rejsende, krigerne. Jeg ved ikke, altså krigersvævelsen. Krigerne, de gode vandt over overlordsene, som ligesom var de onde. Så vi vandt. Jeg vil lige snart kommer derop, så skal jeg sove, så tak fordi I så med. Jeg håber I nu så med. Vi ses i morgen til endnu en spændende dag. Godnat.